Tror mig, hun vil ikke have en farfar til at kigge på dig selv, du er en gammel nar. Det er vigtigt at blive mindet om, hvad det er, der gør, at jeg laver musik, og det kan de her unge minde mig om. Jeg kan se glæden ved at bygge noget op fra ingenting. Og jeg kan huske selv på, hvorfor jeg laver det her. Du bor stadig hos din mor og far. Og hvad så? Lille knæk, du er slet ikke klar. Vi bygger om på skuldrene af hinanden. Og der er mange, der kom før mig, og der er mange, der kommer efter mig. Og den fakkel, den skal gives videre på en god måde. Ho, ho, kan du tale pænt? Klokken den er mange, du skal hjem i seng. Så skal han altså i en tur i studiet med mig. Så kan jeg huske, at jeg på med telefonsamtalen, så var jeg. Så hoppede jeg rundt og skreg. Nej, jeg skal ikke, jeg har lov til at blive. Nej, det tror jeg ikke, jeg ved, din mor vil sige. Det er morgen på Amager, men i en af lejlighederne er gardinerne stadig trukket for. I mørket er Søren Skov, bedre kendt som musikeren Farfar, i gang med at lave videoer til hans fans. Hej sammen, det er Farfar her med noget skamløs selvpromovering. Han er blevet kaldt dansk reggae og dancehall musiks godfather og har vundet et hav af musikpriser og platinalbummer. Men det hele startede på unge Søren Skovs drengeværelse. Jeg har været 16 år gammel, da jeg fik min fars pladesamling, og der kunne jeg ligesom drømme mig væk, når jeg lå alene inde på mit værelse, når jeg skulle sove, så lå jeg og hørte de her forskellige plader. Og blev meget bit af det. Vi vidste godt, at vi skulle passe på. Da han skulle til at starte på en uddannelse i økonomi, rejste han en tur til Kenya. Der finder jeg så ud af dernede, at jeg skal virkelig ikke starte på den der uddannelse der. Han faldt nemlig over en ny musikgenre, dancehall. Som var en blanding af min elskede hiphop og reggae. Men det var at sige, det var lige så hårdt som hiphop, men bare med nogle mere dansevenlige rytmer og en anden måde, mere melodi i sangen og sådan noget, så var jeg fuldstændig skudt. Og jeg kom hjem, der var ingen vej tilbage. Nu skulle alle høre det her. Men de afrikansk inspirerede toner klingede skingert i danskernes ører. Danmark var ikke lige klar til det på det tidspunkt. Men på spillestedet Stengade 30 på Nørrebro fik dancehall-tonerne lov til at runge til søndagskoncerterne Rubber Dub Sundays. Der blev bygget meget væk i kulturdagen, for så havde vi et sted, hvor vi kunne undervise, altså vi kunne næsten undervise hinanden, vi kunne lære hinanden. Ikke? Det var noget af det fedeste, jeg har været med til. Ja, når jeg går forbi den her plakat her, så er det jo fuld af nostalgi. Og så er der en med Natasha der, et billede, jeg har taget. Og ja, det fylder mit hjerte med, jeg savner det rigtig meget. Her mødte han dem, der senere blev til gruppen Big Stock. Inden for meget kort tid blev vi et af de største navne i dansk musik på det tidspunkt. Nu går turen mod Farfars musikstudie i Søborg. Siden Big Stock har Farfar blandt andet spillet i dansk topgruppen Expressen. Og selv hvis det ikke ringer en klokke hos dig, så kan jeg næsten love, at du har hørt noget af Farfars musik alligevel. Farfar og Fresh Eye har netop produceret en CD med reggae. Han har nemlig produceret for og lavet musik med en lang række kunstnere som Little Kaka, Shaka Loveless og Wafande. Farfar, Fresh Eye, Donkey Sound. Og så den folkekære sangerinde Natasha, der desværre døde alt for ung i 2007. Og det var først Farfar, som var den første, der nærmest, altså der kom tættest på min idé, ikke? Og netop Natasha har Farfar et særligt forhold til. Vi har jo en meget lang historie, fordi vi gik i folkeskole sammen og blev venner, før vi lavede musik. Da hun så begyndte at lave musik, der så jeg sådan ligesom, der røg vi lidt fra hinanden, fordi at vi skulle videre, vi gik ikke på samme skole mere. Og så stod jeg og så fra sidelinjen, hvor sej hun var. Så gjorde Natasha noget, der skulle få stor betydning for Farfar. Natasha gav mig også en chance dengang som noget andet end en ven, da hun en dag kiggede forbi mit studie og hørte min musik, og der stort set fra den dag var vi igen uadskillelige. Siden Natasha gav Farfar en chance, har han selv haft en mission, der står skrevet med blæk på hans arm. Han vil give chancen videre til unge kunstnere. Der står each one, teach one. Og det er vores ansvar, synes jeg, at det vi har lært og fået med os i gaver, Det skal videre. Mig og min gamle marker Fresh Eye, vi startede jo op med at producere Wafande, da han var ukendt, ikke? Og vi startede med at producere Shaka Loveless' album, da han var ukendt. Og det har vi sådan set gjort altid. På Farfars kommende plade Midtvejs giver han chancen videre til 15-årig Terkel Aalbæk Jensen, der går under kunstnernavnet Ung Terkel. Han ringede faktisk til mig en dag, da han var 13 år gammel, og jeg vidste ikke, han var 13, så han sendte mig nogle sange. Og jeg lyttede og synes det var sgu okay. Og lige da jeg skal til at lægge røret på, så spørger jeg ham lige, hvor gammel var det nu, du var? Og da han siger, at han er 13, så tænker jeg, okay, hvis en 13-årig kan lave sådan noget her, så skal han altså i en tur i studiet med mig. Så kan jeg huske, at lære på med telefonsamtalen, så hoppede jeg rundt og skreg. De sidste 2 år har Ung Terkel suget erfaring til sig. Det har udviklet mig rigtig meget. Og i stedet for, at jeg sidder nede i kælderen for mig selv,
og skriver min sang og laver min egen måde at rappe på, så har jeg en som farfar, som kan med 30 års erfaring, 35 års erfaring, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger om, så jeg ikke underdriver mig. 85 års erfaring! Men i hvert fald med rigtig meget erfaring, sig til mig, der ligger du overfælder. Det lyder rigtig fedt, det der, så det har i hvert fald, jeg kan mærke virkelig stor forskel. Til farfars nye udgivelse har de to lavet en sang, der netop handler om kampen mellem ung og gammel, når det handler om at score. Det ligger også til navnet Ung, Tjerkel og Farfar. Det passede perfekt, hvis jeg skulle være med på et feature. Ja. Farfar! Ung, Tjerkel! Ja tak! Hey! Du bor stadig hos din mor og far. Hvad så? Lille knæk, du er slet ikke klar. Tror mig, hun vil ikke have en farfar til at kigge på dig selv. Du er en gammel nar. Hov, kan du tale pænt? Klokken den er mange, du skal hjem i seng. Nej, jeg skal ikke, jeg har lov til at blive. Nej, det tror jeg ikke, hvad vil din mor vil sige. Og det er vigtigt at blive mindet om, hvad det er, der gør, at jeg laver musik. Og det kan de der unge minde mig om. Jeg kan se glæden ved at bygge noget op fra ingenting. Og jeg kan huske selv på, hvorfor jeg laver det her. Vi bygger om på skuldrene af hinanden. Og der er mange, der kom før mig, og der er mange, der kommer efter mig. Og den fakkel, den skal gives videre på en god måde. Inde på vores YouTube-kanal kan du selvfølgelig se endnu flere videoer. Det jeg gør herinde, det er, at jeg registrerer. Det er et pulver, det er hvidt. Her er 5,4 gram kokain. For eksempel den her, hvor vi får svar på, hvorfor renere kokain er farligere kokain. Tak fordi du så med, og husk at abonnere på vores kanal.